Hej så, her er lige en kort gennemgang af GoRide, som er en gratis app fra TomTom. Du finder den i App Store eller Google Play. Når vi åbner appen, ser den sådan her ud. Du kan bruge den som almindelig navigation, eller du kan lave rundture. Så trykker vi på ikonet rundtur, og så kan du her med slideren angive, hvor langt du vil køre. 150 km. Jeg vil gerne sydvest primært. Så lader vi den her beregne en rute. Og den har fundet en rute her på godt 2,5 timer, 153 km. Og hvis den har jeg kørt nogle gange før, så jeg laver en omberegning, så foreslår den en ny rute længere sydpå. Den er fin. Jeg bekræfter. Og det der så egentlig er smart ved appen, det er, når jeg trykker valg her, så kan jeg vælge, om jeg vil have den hurtigste, eller en spændende udgave, eller en meget spændende udgave. Alt efter hvor spændende du vælger ruten, jo flere småveje, små sjove sving og andre finurligheder kommer du ud på, så det kan man prøve sig frem med. Jeg kan selvfølgelig undgå nogle ting på ruten, såsom færger, motorveje, betalingsveje osv. Og betalingsveje og ikke asfalterede veje slår vi selvfølgelig fra som standard. Så trykker vi bare udføre, og så har du en navigation, som man kender fra så mange andre apps. Stop turen på Samsøgade. Sådan. Jeg stopper den en gang, siger stop. Og hvis jeg synes, det er en rigtig god rute, så kan jeg markere den her med stjernen, og så kan jeg gemme den, og så vil jeg have den her under gemte ruter. Sådan der. Vi ser, jeg har allerede en gemt rute, en tur til Biker Shack, og ja, vi kan også starte en fri kørsel, sådan der, og så har du egentlig bare en ganske almindelig navigation, hvor du kan se, hvor du er henne, du kan se din hastighed og så videre. Stopper vi lige en gang. Kontoen, eller så appen er som udgangspunkt gratis, eller som den er gratis. Der er anbefalet, at man opretter en konto, så den husker dine gemte ruter og alle de her ting her. Du kan også importere en GPX-fil. Ja, nu har jeg prøvet på min iPhone, det er faktisk en lille smule besværligt på den. Jeg tror, det er noget nemmere på en Android, men der må jeg prøve jer frem. Ja, skal du bare ud på en ganske med køretur, så kan du også bare taste en adresse, forestår nogle stykker her. Vi tager den der, vi går det hen, Skanderborgvej, og sige rute, og igen kan vi under valg vælge, om det skal være en meget spændende eller den hurtigste. Når jeg vælger hurtigt, så tror jeg, så slår den motorvej til. Det kan jeg så slå fra. Ja, så kan man prøve at sætte frem nogle forskellige ruter, og så også køre derudad. Tryk udfør. Yes. Du kan altid, når du laver en rute, du kan tilføje nogle punkter på ruten. Du kan tilføje en, sige, jeg godt have et tankstop ind. Jeg kan godt lige her i der, bonus als. Det er sådan en anden vej på, kan jeg se det, så er det så smart. Men du kan i hvert fald tilføje et tankstop, og du kan også vælge et, der vi vælge en, der er på ruten. Så det var lige en kort intro til GoRide. Den er fra TomTom, den er gratis, og du finder den i din App Store eller Google Play, eller for en telefon du har. God fornøjelse.